Hej så, jeg hedder Marlene, og jeg er en af de 3 forfattere til bogen om digitale børnefællesskaber. Ideen med vores bog er udsprunget af flere års erfaring med at gå på opdagelse i brugen af forskellige digitale medier sammen med både vuggestue- og børnehavebørn. Efter at både Rasmus og Mette og jeg har holdt forskellige oplæg, både i vores eget børnehus, men også i forskellige kommuner, jamen så har vi set et stort behov for en meget konkret og en meget praktisk anlagt bog, som kunne give nogle enkle anvisninger og nogle omsættelige idéer i forhold til arbejdet med digitale medier i dagtilbud. Bogen den tager udgangspunkt i vores egne erfaringer og har derfor også et konstant omdrejningspunkt omkring pædagogikken. Og det vil sige, at pædagogikken er i centrum for alle de diskussioner og de opdagelser, refleksioner, vi har haft, men især også for den dialog, der har været, både sammen med forældrene, også med børnene og vores kolleger. Vores tilgang til det at inddrage digitale medier, det skal ses i relation til de allerede eksisterende værdier og målsætninger, som vi har, og som især drejer sig om at være eksperimenterende og nysgerrige sammen med børnene. Og dertil kommer der så også et særligt fokus på børnefællesskaber, som vi gennem hele bogen har forsøgt at fremhæve i brugen af de forskellige digitale aktiviteter. Det, som vi særligt har lagt mærke til gennem årene, det er, at brugen af digitale medier rent faktisk kan samle børnene og derved skabe nogle rigtig gode betingelser for at arbejde med børnefællesskaber. Og det har været meget interessant at opdage, at det som kritikerne ofte fremhæver i forhold til digitale medier og børn, nemlig at børnene ligesom bliver nogle passive konsumenter i en form for lukket, eget univers, rent faktisk ikke er det, vi oplever i en pædagogisk praksis. Vi oplever derimod nogle meget nysgerrige og skabende børn, som bliver nogle aktive producenter i et mere åbent fællesskab, hvor børn og voksne sammen går på opdagelse og forholder sig til, hvornår det giver mening at inddrage de digitale medier. Og man kan sige, at netop den her forholden sig til meningsaspektet, det er, som vi ser det, meget væsentligt for børnenes senere færden i livet. Altså det her med, at det er med til at klæde børnene på til at navigere i et digitalt og et demokratisk samfund, som jo netop er baseret på ligeværd og fællesskab. I vores praksis, og derfor også i den her bog, der har vi valgt at have et bredt fokus på de digitale medier, som vi anvender. Og det skal forstås på den måde, at vi udover at arbejde med iPad'en, også inddrager mange andre forskellige digitale redskaber. Og det kan være alt fra mikroskoper til projektorer, til talende fotoalbums, vægtavler, taleknapper og en masse andre ting. Og vi tror på, at jo flere forskellige redskaber vi har at arbejde med, jo flere børn kan finde deres egen vej ind i den digitale verden. Og jo flere pædagogiske indfaldsvinkler vil også have mulighed for at kunne træde frem og mangfoldiggøre, vores refleksioner. Bogen den er først og fremmest tænkt som et opslagsværk, både til den fase, hvor man brainstormer, men også til forberedelsesdele og også til spontane aktiviteter i hverdagen med børnene. Aktiviteterne de er opbygget sådan, at læseren selv kan udvikle på indholdet og flytte fokus for eksempel fra sproglig udvikling til mere at handle om natur og naturfænomener. Den tilhørende hjemmeside den er tænkt som et forum, hvor væsentlige dele fra bogen trækkes ud, og dermed også kan få en anden form for vægtning, da de sådan får lov at stå alene i deres egen betydning. Og det er for eksempel de pædagogiske refleksionsspørgsmål, som også er en del af bogen, men som vil træde frem, tænker vi, på en anden måde på vores hjemmeside. Og så er det nogle forskellige små filmklip, som også skal give nogle eksempler på, hvad der sker, når man bruger nogle af de digitale medier. Til sidst vil jeg bare sige, at vi håber jo meget på, at det engagement, vi har, og den nysgerrighed, vi har til det at arbejde med digitale medier, kan inspirere og konkret få nogle flere til at eksperimentere med de her digitale medier. Så der er ikke så meget andet at sige herfra end rigtig god fornøjelse.